Her vil jeg lige vise jer en lille gennemgang af, hvordan der I kommer ind på intranettet, og hvordan der I navigerer rundt derinde. Det første jeg gør, det er, at I trykker 3 gange www.byline.dk og enter. Så er I inde på Bylines forside. Så kører I ned, så I er hernede i bunden, så I kan se den lille lås, der er hernede i bunden. Den trykker I på en enkelt gang. Så logger I ind med jeres brugernavn og jeres adgangskode. Og trykker på login. Så kommer I ind på jeres eget intranet herinde. Og herover til højre i menuerne her, der er der en hernede, der hedder reklame. Den trykker I på en enkelt gang. Og så kommer I ind og skal logge ind en gang til med jeres e-mail. Og det password I bruger til jeres e-mail. Og trykker på login. Så skulle jeres skærmbillede gerne se således ud. Det I kan gøre, det er, der er sådan en lille oversigt over hvordan man bruger internet og hvordan det fungerer. Den kan man trykke på ved at stå og klikke på den, hvor der står her. Og der vil man få et lille billede af, hvad de forskellige ting de betyder. Det vil jeg nu vise jer her i videoen også. Men ellers så kan man altid gå ind og kigge herinde. Så trykker vi her tilbage på filer. Så vi kommer tilbage til forsiden. Og der kan godt gå lidt, inden den lige får læst det hele ind. Det I første omgang gør, det er, at her hvor der står Byline logo, der er sådan en lille grøn pil. Hvis I klikker på den en enkelt gang, så er der et stykke nede en, hvor der står Danmark. Den klikker I på en enkelt gang. Så kommer der en masse mapper af dem, der er tilgængelige til jer herinde. Der er nogle Byline-manualer, der er en map med CD-tekster, der er en map med kursusmateriale, en map med markedsføring osv. hernede af. Princippet i hvordan I bruger og downloader filerne i de forskellige mapper er det samme. Den jeg lige vil vise jer er den der markedsføring. Så trykker jeg lige på en enkelt gang. Så vil jeg gå over og bruge den map, der hedder Byline Reklame Julen 2014. Så dobbeltklikker jeg på den. Herinde vil I kunne se de mapper med filer i, der er tilgængelige til den her kampagne. Der er en map med annoncer, der er en map med Facebook-annoncer, der er en map med Facebook-cover, og der er en map med nyhedsbrev. Hvis jeg prøver at dobbeltklikke på den med annoncer, så vil I herinde kunne se, at der ligger 4 filer med annoncer, der er tilgængelige, som I kan bruge her i julekampagnen. Hvis I gerne vil se, hvordan de ser ud, så skal man markere en af dem, så den er markeret med blåt. Hvis vi for eksempel markerer den øverste, og går op her og trykker på Download, så går den ind og downloader selve annoncen, så I kan se den. Og den kommer så frem her. Hvis I gerne vil gemme annoncen, så kan I trykke hernede på disketten hernede, klik en enkelt gang, og så, nu kan I så ikke se det, fordi at skærmbilledet ikke er der, men nede i bunden, der vil der stå filnavn, der vil stå, hvad annoncen hedder, og så vil I kunne trykke på den knap, der hedder gem. Og så er den gemt på jeres computer. Hvis I går herop for oven, der er sådan en lille kryds, der kan I trykke annoncen væk igen. Princippet er det samme, hvis I skal åbne en af de andre annoncer. Hvis vi lige går herud tilbage til markedsføringsmappen, der klikker I herover til venstre, vælger Byline Reklame Julen, så vil jeg prøve at vælge nyhedsbrevet, dobbeltklikker på den, og der vil vi så kunne se, der ligger filer herinde til jeres nyhedsbrev. Hver nyhedsbrev bliver lavet personligt til hver klinik, så der vil stå nyhedsbrev jul 2014, og så hvilken by jeres klinik nu kommer fra. I den her forbindelse står der Randers. Hvis I prøver at gå ud og klikker tilbage på markedsføring herude, så lidt længere nede, der er der en mappe her, der hedder skærmreklamer. Hvis man dobbeltklikker på den, så herinde ligger der en lille pdf-fil af nogle idéer til skærmreklamer. Og de kan blive lavet personligt til jeres klinik med historie og så videre. Den her, den er lavet til Ribe.
Den kan I prøve at gå ind og kigge på og se, om det kunne være noget for jer, og den skal køre på en tv-skærm i jeres klinik. Så går jeg lige tilbage og klikker på markedsføring igen. Og I kan se, at der ligger en del filer og mapper herinde. Prøv at gå ind og klikke på dem, og prøv at lidt frem og se, om det er noget, I kan finde ud af. Og ellers er I selvfølgelig meget velkommen til at kontakte os. Men den her lille film skulle gerne være en lille hjælp til, at I kan gå ind og kigge.